Gangas, verdens største badekar, 2.525 km lang. Hver morgen bader tusindvis af mennesker i Gangas. De fremsiger bønner og drikker af flodvandet. Hinduer mener nemlig, at Gangas har en religiøs rensende effekt. Gangas har sit navn efter den hinduistiske gudinde Ganga. I Indien har Gangas status som den allerhelligste flod. Derfor må hinduer en gang i livet se, bade eller drikke noget af dens vand. Hinduer tror, at Gangas i sin egenskab af gudinde er både en rensende og ren, men ironisk nok er den så forurenet, at badning sker med livet som indsats. Men hinduer mener, at floden kan vaske negative karma væk, helbrede sygdomme og en god genfødsel.